Så skal vi til at tjekke, hvor mange er her i dag. Kaja? Ja. Det er godt. Okay. Mads, ham har jeg også set. Ja. Jo, hej Mads, det er godt, du er i dag, Mads. Hej, der er jeg savnet, det er godt. Har vi Mathias også? Ja, Mathias, det er godt. Hvad med Anders? Er Anders her? Han er ikke. Jeg har savnet Anders, det er modigt, at han ikke kan komme i dag. Jeg synes jeg godt kan gå til at komme op. Det kunne jeg, hvad laver han ellers? Kan ikke gøre. Han burde lave noget. Vi burde lave noget. Vi burde lave en ungdomsoprør eller sådan noget. Det kan ikke passe, at vi bare skal sidde der og lave ingenting, kan det ikke? Hvorfor? Det er modigt, at jeg ikke bare... I burde tage magten. Gør noget. Det kan ikke... Det burde I. Så. Du skal overdrive. Bare stå sådan her. Nej. Noget af den stil.